det smukke land Grækenland, langt væk fra mennesker, fandtes der en nymfe ved navn Arethusa. Hun elskede at løbe gennem skovene og lege ved de rislende bække. Jeg håber, jeg elsker at føle vinden i mit hår og solen på min hud. Intet er bedre at være fri og uafhængig. Pludselig hører hun en stille hvisken fra floden i nærheden. Arethusa. Hvem kalder mit navn? Det var Alfius, flodens gud. Han havde set den smukke nymfe og var blevet håbløst forelsket i hende. Skønne Arethusa, jeg har set dig lege ved flodens bred, og mit hjerte er fanget af din skønhed. Vil du ikke være min? Nej, Alfius. Jeg ønsker ikke din kærlighed eller bånd. Jeg vil være fri. Hun løb og løb gennem skov, by, marker og enge. Men Alfius blev ved med at følge efter Arethusa, og jo mere hun løb, desto tættere kom han. Arethusa løb, indtil hun ikke kunne løbe mere. I sin fortvivlelse råbte hun til Artemis, jagtens gudinde, som hun tjente. Artemis, hjælp mig! Red mig fra Alfius! Frygt ej, Arethusa. Jeg beskytter dig. Artemis forvandlede Arethusa til en tåge, der fløj og hvirvlede sig i vinden. Men Alfius gav ikke op. Han var flodgud, og han kunne præcis det samme som hende, så han fulgte efter hende ind i tågen. Arethusa, selv i din nye form vil jeg være med dig. Vores vand vil forenes for evigt. Og sådan endte det for den stakkels nymfe Arethusa.